Hej. Er du på vej på sommerferie, og har du planer om at skyde en masse fede videoer af familien, lækre bountystrande og bjergtagende landskaber, eller måske dansk Morten Kokkidyl og våde studenterfester, og orker du ikke maset med at slæbe et rigtigt kamera med dig, så er den gode nyhed, at du højst sandsynligt allerede har et ganske udmærket kamera i lommen. Og jeg taler naturligvis om din smartphone. Hvis du vil have dine sommerferievideoer til at ligne Hollywood-produktioner. Okay. Nu er vi i gang med at love dig noget, vi ikke helt kan nå i mål med, så vi spoler lige tilbage. Hvis du vil have dine sommerferievideoer til at stå super sprøde og mere filmiske, så skal du bruge et par minutter af din tid på den her video, hvor jeg vil give dig tre lynhurtige tips plus et bonustip til alle stræberne, der på et øjeblik vil gøre dine videoer meget flottere og mere interessante at se på. Og vi springer lige ud i det med tip nummer 1. Det handler om indstillingerne på dit kamera. Og bare rolig, du skal ikke ind og rode i alle mulige kryptiske menuer på din telefon, i hvert fald ikke, hvis du bruger en iPhone som den her. Du kan med største lethed sørge for, at du filmer i den bedste opløsning, som dit telefonkamera overhovedet kan præstere. Og i mit tilfælde, og jeg vil vædde med også i dit, hvis du har en nyere iPhone, så er det 4K. Bum. Done. Jeg vil også anbefale, at du filmer i frames i sekundet. Hvis du har ambitioner om at redigere en video sammen senere, så har du muligheden for at forvandle det optaget til lækre slow motion klip. Og en sommercocktail smager nu engang bedst, når den er lavet i slow motion. Tip nummer 2. Lås din eksponering. En af grundene til, at du kan nå rimelig langt med kameraet i din smartphone, er den software. Der kan af gode grunde ikke sidde lækre objektiver foran på en smartphone, så den må kompensere med cutting edge teknologi, der hjælper dig med at tage det bedst mulige billede til enhver tid. Og det er smart. Faktisk er det for smart, hvis du vil lave en video med filmiske kvaliteter, hvis du vil undgå, at kameraet pludselig overeksponerer dit skud og ødelægger den fine stemning, du var i gang med at skabe, så må du forhindre kameraet i at tage sine egne beslutninger. Så lås din eksponering ved at trykke let på skærmen, vælge og låse din eksponering. Så er det nemlig dig, der bestemmer både fokus og eksponering. Og det ser bare meget mere professionelt ud. Tip nummer 3. Bevægelse. Den typiske fejl, et utrænet begår, er at panorere med kameraet fra side til side eller op og ned. Og det ser ikke særlig inspirerende eller lækkert ud. Det giver ikke en følelse af bevægelse. Den ændrer bare kameraets orientering. Det du kan gøre i stedet for er at lave filmiske bevægelser, hvor du lader kameraet bevæge sig i forhold til objekter. Og når du så alligevel springer i dit redigeringsprogram og tager 50% af hastigheden, så ser det pludselig ikke spor håndholdt ud længere. Prøv det af og se, hvilken stor effekt det giver. Er du her stadig, så er du en af stræberne, der virkelig ønsker at få noget for pengene. Eller for den tid, du investerer i den her video. Og tid er jo penge. Så under alle omstændigheder, så skal du belønnes med et bonustip. Inkluder en person. Når du nu alligevel hiker i Himalaya med kæresten eller griller ved stranden med familien, så sørg for at få dem med på videoen. En strand i sig selv bevares. Men med en personlig billede begynder du pludselig at skabe en kontekst og fortælle en historie. Og så bliver det pludselig meget mere interessant. Hvis du er alene afsted, så vær kreativ og udfyld selv hovedrollen. Hvis du kombinerer disse fire teknikker, er det min påstand, at du vil tage dine smartphone-optagelser til et nyt niveau. Det vil ikke længere virke gennemsnitligt og undskyld udtrykket amatøragtigt. Men måske ligefrem virke så godt, at du kan producere professionelt content til mere end privat brug. Og så har du ikke længere brug for mig, og jeg vil smutte på sommerferie. Vi ses på den anden side. Rigtig god sommer.